Med en legendary case i Build-A-Bow for Treasure. Kæft, jeg glæder mig. Det har taget mig måneder at spare op til eller et eller andet. Okay. Jeg spørger op ind i det. 2 sek. Nu går vi ind i det. Fuck. Lige om lidt. 2 sek, guys. Kæft, jeg glæder mig. Gift. Hvad? 2 sek. Okay, nu ser jeg mig åbne den. Lige om lidt her. Men lige lukket hen. Hvis jeg undrer over den der lus, så det er Simpsons. Okay, nu åbner jeg kisten.